Hej, nu skal du lige høre en gang, hvad der er kendetegn for at have klaviante evner. Vidste du, at vi alle har klaviante evner? Sensitivitet. Det er et spørgsmål om at vide, hvordan de fungerer, og det er naturligvis medfødt. Nu skal du høre kendetegnene ved at have klaviante evner. Der er mange, men du får nogle af dem her. Det er rastløshed. Ikke nødvendigvis, du flytter rundt, men come on. Får nye gode idéer. Kan ofte have den her oplevelse, at folk ikke forstår dig. Du kan have svært ved at udtrykke dig selv. Du kan have en oplevelse af, at du kan få følelsen af, at der er noget, som ikke er. Ofte skygger, dufte. Altså et nærvær fra den åndelige verden. Og så mange gange kan du have oplevelsen, at du føler dig skør. Og det kan man da måske godt sige, men det er du ikke. Det er ganske normalt. Omkring 70% af den danske befolkning har en oplevelse af, at der er noget efter livet. Jeg hjælper jer naturligvis gerne med at træne dine klaviante evner, således at du får det optimale ud af dem, så du kan bruge dem til glæde for dig selv og for de andre. Og naturligvis i din spiritualitet og i din kontakt til den åndelige verden. Se, ordet spiritualitet er et lidt sjovt udtryk, fordi der er mange forskellige udlægninger af det. Spiritualitet kan betyde personlig udvikling. Nogle har også, at der er et religiøst aspekt i det. Under spiritualitet, der har vi ordet sensitivitet, og vi har også det, der hedder klaviante evner, kaldet psykiske evner, eller indfølingsevne. Så det, der er i det, er, at det er mange forskellige udtryk under samme hat. Ikke at de bliver brugt i flæng, men alligevel en lille smule derhenad. Når tingene hedder forskellige ting, så kan det være svært at finde ud af, hvad det enkelte menneske mener. Lad mig give dig et eksempel. Ordet klarsyn i dag betyder forskellige ting. Folk vil gerne have en klarsyn, en forklaring på nogle ting. Folk vil gerne have en klaviance, som også er et klarsyn. Man kender det også fra en klarsynsdemonstration. Og hvis man ikke lige får sat det begreb på den rette plads i forhold til hinanden, så kan man køre en lille smule skævt af hinanden, og det er ikke hensigtsmæssigt.